Til foråret næste år får Ærø sit første ultraløb. For nylig er den ærøske del af Øhavsstien blevet forlænget med kyststien, så det nu er muligt at gå eller løbe hele vejen rundt om øen. Kurt Eholm Andersen er manden bag løbet, der er på 66 km hele øen rundt, og han håber nu, at flere ultraløbere vil få øjnene op for den unikke løbeoplevelse i naturen på Ærø. Målet er at nå op på 25-30 deltagere, og Kurt Eholm Andersen lover, at selv garvede ultraløbere vil blive udfordret på ruten. Det er en rimelig kuperet rute, hvor vi løber både på græsstier, på strand, rimelig mange bakker. Så ruten, det er ikke bare sådan en let rute, som sådan et cityløb af, som i København. Men man kommer virkelig til at bevæge lårbasserne, når man løber på Øhavsstien på Ærø. Den første udgave af ultraløbet Ærø Route 66 finder sted den 14. april næste år, og løbet skal efter planen blive en tilbagevendende begivenhed. Velkommen til Sydfyns Puls, Diablo Play.dk.